Hej og hjertelig velkommen til den her video. I dag skal det være en, jeg ved ikke rigtig hvad man sådan kan kalde det her, men jeg tror en storytime om mig og min ADHD. Jeg ved ikke om den der blæser altså stod herovre, den larmer sådan fucking om, og det er der er virkelig, virkelig larm. Jeg ved ikke om jeg er den eneste, der vil smelte den her hedebølge her, men det er fandme godt nok bare. I hvert fald så skal den her video handle om mig og min usynlig sygdom, som er ADHD. Hvorfor er der ikke fokus? Simpelthen ikke klart. Jeg tænker egentlig bare, at jeg vil starte fra en ende af. Jeg ved heller ikke helt, hvordan og hvor jeg sådan skal starte henne i det her. Fordi det er lidt mærkeligt for mig at snakke om. Jeg tror, jeg vil starte sådan fra børnehavetiden. Fordi det sådan var der, det gjorde for mig, at jeg var meget anderledes. I hvert fald vores stjerne piger. Men jeg tænker ikke videre over det. Jeg var jo kun de der 3-4 år. Men hvis vi bare starter der, tænker jeg. Fordi at piger i den alder kan godt lide at lege med dukker og lege mor, far og børn. Bare ikke mig. Jeg var mere sådan til vilde lege og slåskampe med de der drenge, og jeg fik mega meget skæld ud, da jeg gik i børnehave. Ja, jeg var sådan, jeg var sgu lidt et problembarn i de voksnes øjne, tror jeg, fordi det er så sådan virkelig, jeg fik altid skæld ud. Ja, jeg har altså været til vilde lege og slåskampe, og drengene har sgu altid lige tiltaget mig lidt mere, end pigerne har, fordi jeg synes, det var røvkedeligt, det der med at sidde og skulle lege med en duk og en anden duk, og så skulle de snakke, og jeg fattede det ikke. Jeg var bare sådan, nej, slåskamp, det er sgu meget federe. Ikke at jeg har været sådan en, der heller ville, altså sådan virkelig har været oppe og slås, sådan for real. For det har jeg ikke. Jeg har bare elsket vilde lege, frem for det der med at sidde stille og skulle lege med dukker. Jeg har faktisk slået med bil. Er det mærkeligt? Jeg var lidt der, lidt stedvæk, men jeg var meget en drengepige, da jeg var sådan yngre, fordi at det der pige, halløj, fnider og fnader, det... Nej, startede jeg jo i skole. Ja, det gør alle vel efter børnehave, så er de vel i skole. Startede på en skole, hvor jeg var meget genert. Altså, jeg turde ikke engang række hånden op i timerne, fordi jeg var sådan helt... Oh shit, ikke? Altså, jeg var bange for sådan at give min egen mening til kende, og jeg var mega bange for at få skæld ud, så jeg sad egentlig bare sådan mega passivt over i et hjørne og var sådan meget... Jeg sagde ikke noget. Altså, jeg tror først, jeg begyndte at række hånden op, da jeg gik i anden klasse, fordi jeg var sådan helt, det der, det, nej, det kommer jeg aldrig til. Det var virkelig også mærkeligt for mig. Første gang, jeg gjorde det, kan jeg huske, at det var sådan, vi blev spurgt om vores weekend. Det gjorde vi sådan faktisk hver mand. Og først sådan, da der var gået noget tid, turde jeg række hånden op og fortælle om min weekend, fordi jeg tror måske bare, at det, jeg har følt min weekend, har været noget sådan særligt, indtil jeg ligesom blev lidt mere ligeglad med, hvad andre tænkte af min weekend, og bare sådan, jeg havde det hyggeligt. På den her første skole, jeg gik på, der havde vi også meget sådan teater og musik ind i vores undervisning, så det var sådan ikke underligt for mig at snakke for mange mennesker, hvis jeg havde en replik, jeg sådan skulle forholde mig til, men det var mere sådan, hvis vi sad inde i klassen, jeg havde mega svært ved det der med at skulle række hånden op. Sådan gruppearbejde havde jeg selv svært ved. Det fungerede jeg bare ikke til. Jeg kunne bedst lige sidde alene. Så var noget, jeg kunne finde ud af. Sådan, det var hovedsageligt matematik. Jeg ikke var sådan, jeg har aldrig været god til matematik. Så pakkede jeg bare bogen ned i tasken og var sådan lidt, nej, det gider jeg ikke. Mega mærkeligt et eller andet sted. Fordi noget ville jeg aldrig nogensinde gøre den dag i dag. Men det gjorde jeg dengang, og det var bare, det der, det kan jeg ikke finde ud af, ned i tasken. Det fik jeg også meget skæld ud for, kan jeg huske. Kæft, det fik jeg meget skæld ud egentlig. Men så flyttede jeg skole i anden klasse, sådan slutningen af anden klasse faktisk, lige inden påskeferien. Gjorde det heller ikke ligefrem nemmere for mig, ved at indrømme. Jeg var lidt et nemt offer for mobning. Det kommer jeg lidt nærmere ind på. Da jeg skiftede skole, var jeg meget sådan, altså der var jeg endnu mere stille, end jeg nogensinde havde været før. Jeg var røvgeneret. Der gik også lidt lang tid før jeg sådan fandt nogen at være sammen med, men da jeg fandt nogen at være sammen med, begyndte jeg også til sport sammen med dem, og begyndte sådan noget, lige så stille at hænge ud med dem mere og mere. Det var sådan noget 3. klasse, var sådan lidt, nej. Og så startede jeg egentlig forfra med nogle andre piger, og gik sådan sammen med dem. Da vi så kom op i de lidt ældre klasser, så begyndte det her mobning ligesom at sætte til, ikke? Og jeg blev holdt uden for fællesskabet sådan der, og var lige pludselig ikke rigtig en del af klassen, vil jeg sige. Men bare fordi jeg var den her stille pige, der sad over hjørnet, og ikke rigtig sådan, det har egentlig hele tiden været. Den der stille pige der. På grund af min ADHD har ligesom været sådan lidt svært for mig sådan at bygge venskaber op og sådan noget, fordi jeg ender bare med at smadre op med alligevel. Sådan har jeg det stadigvæk. Jeg ved ikke rigtig hvorfor, men det er bare pisse fucking svært med en ADHD at ligesom skulle kæmpe sig vej ind til de her mennesker og ligesom sige, hey, jeg vil faktisk gerne være sammen med jer. Fordi det er sådan lidt som om, at når man har ADHD. Jeg havde så ikke vidst det, før jeg var 15, men på det tidspunkt var jeg sådan lidt, jeg hader mit liv, og jeg gider ikke at leve, og hvad har jeg at leve for? Ikke? Så jeg begyndte sådan lige stille for selvmordstanker, fordi jeg sådan tænkte, at det hele ville være meget nemmere, hvis ikke jeg var. Og min ADHD gjorde meget også det der med, at jeg tænkte hele tiden, at jeg ikke var god nok. Jeg kunne ikke finde ud af noget, og jeg ved godt sådan, at der er mange piger, der har det, men virkelig, jeg havde sådan en indre stemme
nærmest en dæmon, der ligesom styrede det hele heroppe. Ikke? Fordi det her ADHD sidder. Og den sagde ligesom til mig, prøv at du kan ikke finde ud af det, du kan lige skal give op, og du, ja, du får aldrig nogle venner, og jeg var bare idiot at høre på det sidste. Så derfor så tænkte jeg sådan, jeg kan sgu lige så godt bare lade være med at leve. Jeg fik nogle dårlige venskaber til nogle fyre, som jeg absolut aldrig nogensinde skulle have snakket med. Men jeg troede ligesom på, at de kunne hjælpe mig sådan igennem den her mobning, og ligesom skulle kunne beskytte mig igennem det, fordi jeg stod mega hårdt, fordi jeg følte hele tiden, at jeg var sådan meget alene i det. Så derfor så troede jeg ligesom, at de kunne hjælpe mig, men det endte som, at de bare ødelagde det hele, og der skete nogle ting, jeg ikke lige har lyst til at snakke om, fordi det er virkelig noget sådan, jeg stadig lidt kæmper med ligesom at acceptere, at det ligesom er sket, selvom jeg har lyst til bare at sige, hvis jeg har lyst til at snakke om det på et tidspunkt, så kan jeg godt være, at lave en video om det, fordi det, jeg ved, der er mange, der har prøvet det samme. Jeg har aldrig rigtig sådan på den måde haft nogle veninder igennem hele folkeskolen. Jeg havde nogen på min første skole, der jeg gik i Haderslev. Ja, folk kender nok bedst den by som byen, hvor man kører ind på motorvejen, og så er der McDonald's, og nu er der sådan Burger King, og der er Sunset, så yes, fast food byen på motorvejen. Hvis man kører noget på. Der boede jeg, og så gik jeg i skole, og det var virkelig, virkelig min bedste skoleår, jeg havde der. Da jeg flyttede fra den skole, jeg blev mobbet på, der gik jeg sådan i 8. klasse. Der kunne jeg bare mærke igen, at jeg var anderledes. Jeg passede overhovedet ikke ind. De andre piger, sådan, det var sådan lidt som om, at man bare blev skubbet væk, fordi man ligesom ikke rigtig... Men jeg kunne bare mærke, at jeg var et helt andet sted, end de var, og jeg synes, det var røvmærkeligt. Jeg havde altid været mere moden end pigerne sådan på min egen alder, og været mere sådan, at det skal jeg ikke, og det skal jeg heller ikke, og det skal jeg heller ikke. Altså sådan virkelig, jeg har tænkt virkelig anderledes, kan man sige det, i forhold til dem, og været sådan meget fremme i skoene, hvor de måske har været lidt mere tilbageholdende, og været lidt mere ej det. På den her nye skole her, blev jeg sat sammen med en PR-psykolog, tror jeg det hedder. Jeg er ikke helt sikker, okay? Og hende skulle jeg have nogle samtaler med, og så lavede vi nogle psykiske, jeg tror det hedder noget psykisk test, for ligesom at se, om man skulle danne nogle firkanter, halløj, tingene står på papir, og man skulle fjerne det ene og det andet, ikke? Og så kunne hun bare se ud fra de tests, at jeg nok var nødt til at komme forbi BUC, som er Børnepsykiatrisk Center i Aarhus. Og der blev jeg udredt, og vi skulle tage nogle samtaler, mig og mine forældre, og på det her tidspunkt er jeg 15 år gammel, og tænker bare, hvad fanden sker der, ikke? Fordi jeg tænkte, der er ikke noget galt oven i hovedet på mig. Og vi skulle snakke om hele min opvækst, og hvordan det havde været, og alle sådan nogle ting. Og jeg tænkte bare, hvad fanden, ikke? og 4 måneder senere var jeg sådan, der skulle jeg ned til sådan den her samtale, og jeg kunne så fucking spændt, jeg var, fordi jeg var sådan helt... Tænkte, hvis der ikke faktisk er et eller andet, og hvad er det så lige, jeg fejler? Jeg synes jo ikke, der var noget galt med mig. Jeg kunne godt mærke, at jeg var anderledes, men tænkte, der er nok ikke mere i det, end at jeg bare er anderledes, og er lidt mere moden end de andre piger på min alder. Eller jeg kan huske, at de sagde til mig, hvad det var for vanskeligheder og diagnoser, jeg havde. Da de nævnte, at jeg ikke havde angst, og blev lettet for det første, men også da de så kom videre til at sige, sådan, du har heller ikke autisme, men vi har fundet ud af, at du har ADHD, så var jeg bare sådan, hvad? ADHD? Fordi man altid sætter ADHD sammen med folk, der suser rundt over det hele og er meget sådan, nærmest hænger i gardinerne og kravler på luftet, hvis man kan sige det sådan, hvis det giver mening. Oven i det fik jeg at vide, at jeg havde sociale kognitive vanskeligheder, hvilket vil sige, at jeg har det svært i sociale sammenhænge. Det er mega nederen faktisk. Efter jeg fik stillet min diagnose, var jeg ikke i skole. Jeg tror, det var sådan, jeg gik faktisk ikke. Jeg passede ikke min 8. klasse overhovedet. Jeg tror, jeg havde gennemført en halv 8. klasse, og så resten af skolen gik jeg overhovedet ikke i skole. Jeg gad ikke, fordi jeg var alene jo. Det var sådan lidt ensom, og så gider man sgu ikke rigtigt at blive med sats på det. Efter jeg fik stillet selve diagnosen, der skulle jeg igennem en masse medicin. Og jeg kan huske, jeg tror, jeg har prøvet 5 forskellige medikamenter, hvor ingen af dem... Jo, det første jeg fik virkede, men så skiftede jeg psykiater, og så kunne de ikke udlevere den medicin, jeg fik ved hendes psykiater, fordi hun ikke havde skrevet ned, hvad det var. Og så kunne de ikke finde den medicin, så jeg skulle prøve 3 nye medicamenter. Og jeg tænkte bare, for helvede altså. Og dem kunne jeg ikke tåle, dem fik jeg kvalme og ondt i hovedet og ondt i maven af. Så dem stoppede jeg rimelig hurtigt med sådan at tage, og nu er jeg på noget nyt, der hedder Zatera. Og jeg tror faktisk, det er det, der har virket aller bedst. Og så skal man ligesom trappe det op, så man starter sådan på 10, og så 20, og så 30 og så videre, ikke? Og indtil man når 100, fordi 100 er det sådan højeste.
Og der ligger jeg i trøjen. Jeg har det, man bare vil kalde ADD, fordi jeg har ikke den der hyperaktivitet. Jeg er meget stille og rolig, og meget nede på jorden, og meget... Jeg kan bare godt være meget stille, når jeg er i sociale sammenhæng. Jeg har det bedst sådan på tomandshånd, så ved jeg også det. Hvis I på et tidspunkt møder mig, der sådan kommer flere hen, så kan jeg godt være meget stille. Og det er altså bare det, der gør, at det er min ADHD, hedder det. En gang var jeg meget sådan en meget lukket person, og nu er jeg meget åben og kan godt lide at snakke med folk, og jeg elsker at møde nye mennesker. Men det er også på grund af min medicin, at jeg tør åbne op til andre. Og jeg kan snakke med andre. Fordi det har jeg virkelig aldrig nogensinde kunne. Det har været så fremmed for mig at skulle snakke og åbne op og ligesom tale foran mennesker. Min ADHD gør også, at jeg heller ikke i en alder af 18 år kan handle selv. Og det er virkelig grænseoverskridende for mig at sige det højt, fordi det er noget, jeg virkelig kæmper med. Det er at skulle træne mig selv til at kunne det, fordi det er lidt pinligt, at man sådan siger, jeg kan ikke handle selv. Men det er jo netop fordi, jeg har den her usynlige sygdom, som gør, at jeg ikke kan. Så ved I det, jeg kæmper med at handle selv, og jeg har ADHD. Det er bare lidt mærkeligt med den, ikke? Fordi jeg kan godt tage til koncerter og sådan noget der, men jeg kan ikke sidde i sådan, jeg hader større familiesammenkomster. Der bliver jeg sådan ligesom lille Cecilie igen, der ikke altså, hænger på min far eller min mor, ikke? Fordi jeg er sådan lidt, det kan jeg ikke helt. Eller så klamrer jeg mig meget til min kusine. Nej, min kusine, vi går meget sammen og sådan her. De her fætter kusinefester og sådan noget. Det kan jeg sgu ikke finde ud af det. Jeg synes, det er så mega grænseoverskridende. Men altså koncert, så er det sådan, det er jo ikke mig, der er i fokus. Det er det jo heller ikke til familie, kan sammenkomme sådan noget, men... Ja, jeg tror ikke rigtigt. Når man til koncert ligger, man sgu ikke rigtig mærke til, hvor mange mennesker der egentlig er. Nu er jeg så svært at stå på forreste række, måske det sådan derfor. Så mange af jer ved, arbejdede jeg i normal her for, hvad er det, lidt over et, er det snart et halvt år siden, tror jeg. En 3-4 måneder siden arbejdede jeg i normal, hvilket også var faktisk mega godt til mig, fordi jeg ligesom arbejdede med mig selv og min ADHD på den måde, at ligesom havde nogle faste opgaver, jeg skulle hver dag. Jeg vidste, når jeg ved den klokken 9, så var der en indkøbsvogn, der ligesom stod klar til, at jeg skulle tømme den for kasser og få sat på plads og fylde køleskabene op, og podierne skulle fyldes op, og jeg skulle... Jeg vidste, hvad jeg skulle sådan egentlig i hele dagen, ikke? Fordi jeg stod primært bag kassen og satte varer på plads. Så på den måde var det mega godt til mig, fordi det var min ADHD, det kunne rigtig godt finde ud af det der. Ikke? Fordi når man har ADHD, har man brug for struktur. Hvilket jeg også har arbejdet en del med mig selv på ligesom at kunne finde ud af at få noget mere struktur ind. Jeg synes også, der var lidt en lille smule for travlt i normal, ikke? Så jeg gik ned med stress i december, var det i hvert fald helt slemt. Der var virkelig, virkelig, virkelig mange mennesker. Det var også lige op til jul. Og der var mange, der skulle ud ligesom at få købt det sidste til julegaver og lige skulle have det sidste på plads inden julen kom. Og så står der bare sådan en lille mig ind ved kassen og bare sådan helt fuck, mand. Jeg kan huske lige op til jul, der brød sammen flere gange, når jeg kom hjem, fordi det var simpelthen fucking hårdt. Og så havde jeg egentlig ikke rigtig på den måde stress, før jeg kom til marts måned, tror jeg. Og jeg var ved at være færdig normalt, jeg stoppede i april. Men der kunne jeg godt mærke, at den sidste måneds tid, at den havde jeg sgu lidt svært ved lige at finde ud af, hvad jeg lige skulle gøre der. Jeg ringede til min chef i den periode og sagde, at jeg var syg og ikke kunne komme på arbejde, fordi faktisk startede med at sige, at jeg havde omgangssyge. Og så mødte jeg ind på arbejde sådan 2 dage efter og var sådan helt, altså jeg brød sammen, fordi der var i mine øjne mega mange mennesker, og vi havde mega travlt, og jeg kunne slet ikke overskue det. Og så sad jeg og snakkede med min chef om det, og jeg fortalte ham så, at jeg havde stress, og at det hele var lidt for meget og sådan noget, og vi blev så enige om, at vi skulle holde et møde med min mor og far, så jeg fik lov til at tage hjem. Og når man har ADHD, bliver man mega nemt stresset, og det er virkelig også en ulempe. Fordi jeg ved ikke rigtig, hvad for nogle jobs kan jeg egentlig have, hvis jeg så hurtigt som sådan der, ikke, kan blive ramt af stress. Hvilke jobs passer så egentlig til mig, og hvem vil egentlig ansætte en med ADHD, fordi der er fuck mange steder, det ikke vil. Jeg tror bare, jeg har været heldig med at ligesom komme ind i normal på den måde. Jeg har været heldig med min chef. Virkelig jordens dejligste menneske. Og de sødeste kollegaer, der også bare var der, altså... Jeg kan godt sådan helt tage sammen det igen. Men jeg ved bare, at jeg kan klare det med min ADHD, og jeg er mega træt af det, fordi jeg kunne mega godt lide at være der. Ja, jeg synes, det er hårdt. Det er mega fucking hårdt.
Og lige nu er jeg 18 år gammel og arbejdsløs og laver YouTube. Jeg håber sgu YouTube, det er min vej frem, fordi jeg ved sgu ikke, det kan jeg mere godt lige lave, og det er ikke sådan lige til at få et job, hvor man kan sidde og lave videoer til folk, man godt kan lide, vel? Fordi jeg kan jo godt lide jer. Og jeg kan også godt lide Instagram, og det er bare heller ikke alle steder, hvor man må sidde og bruge Instagram. Og så folk bliver ved med at spørge sådan, hvad skal du uddanne dig til? Og jeg bare sådan, det ved jeg ikke. Altså, uddannelse siger mig ingen skid. YouTube og Instagram siger mig rigtig meget, fordi det er noget, jeg godt kan lide at lave. Det er sådan, der kan jeg være kreativ, og derfor har jeg lov til at bruge mine kreative evner, og det kan jeg spørge alle steder. Så jeg tror, at det her det er min vej frem, og ja, jeg ved ikke rigtigt, om I fik svar på noget af det, som I egentlig har svar på, men så smager min ADHD, men det var sådan, jeg har det med mig og min ADHD, ikke? Et, jeg er meget stille i større sociale sammenhænge, hvis man kan sige det sådan. To, jeg har det meget bedre på tomandshånd med folk, fordi at jeg føler, at jeg kan åbne op til den anden person og lære den person at kende, end jeg kan, hvis jeg står tre andre sammen med den person. Så derfor har jeg det også meget nemmere med tomandshånd. Og tre, jeg er velmedicineret og har været på den her medicin i, jeg ved ikke hvor lang tid, men den fungerer fandme godt for mig. Og jeg tror, det er noget af det vigtigste, fordi uden den, selvom jeg nogle gange ville ønske virkelig, at jeg ikke havde den, fordi den smager så grimt. Det er virkelig ulækkert. Og jeg håber ikke, der er nogen af jer, der sådan... Altså selvfølgelig, hvis I har ADHD, kan det godt være, at I tager de her piller, men... Jeg vil have prøvet jer til jer, der ikke har ADHD, at tage de her piller, fordi det er virkelig... I skal også godt tage dem, hvis I har ADHD. Ellers så må I lige få en storytime mere, sådan noget, jeg glemmer at sige. Ellers så... Husk, at jeg som altid på den her kanal, uploader videoer mandag, onsdag og fredag. Det er sådan mine tre dage, tror jeg. Det er sådan... Ja, så ses vi bare igen på fredag. Og så kommer det først, jeg tror, uden at sige for meget, uden at love alt for meget, at jeg uploader en video, sådan en vlog fra, jeg rejser til, jeg rejser til Italien på mandag. Jeg ved ikke helt lige, hvordan jeg skal gøre det. Det finder jeg lige ud af. I hvert fald kommer der nogle vlogs og spændende ting og sager fra Italien, som I skal glæde jer mega meget til. Jeg glæder mig i hvert fald sygt meget til at opsage dem. Så det glæder mig til, at I skal se. Og ellers så må I jo bare have det så fucking nice, indtil vi ses igen på fredag. Hej hej.